stoppet. Nå. Så de se, at jeg er græs. Du filmer dig selv. Det er faktisk godt, at vi skal lave en regel, der hedder, at man skal have bukserne nede om knæene, når man drejer rundt. Nej, nu stopper vi. Hør nu her, når man Niks. hør nu lige færdigt, Thomas, ikke du siger nej. Når man har drukket den øl der, så er der altså bukserne, der mangler. Så viser jeg lige banen. Og så er det sidste del, hvor bukserne der mangler. Der. Der er ikke noget forkert i. Og Der der. er ikke noget frækt i det. Der. Det er under, Er vi det er enige under. om Der. det, så? Ja, vi er enige om det. Og der. Hvorfra, hvor Når man Fra har drukket anden den der, øl. når man har drukket den Jamen, sidste. nej, man kan jo ikke mener du, Nej, men så hopper man nærmest. Mener du sådan her? Ja, det sidste øl. Når man har drukket den sidste øl, så er det der sidste vej rundt, så hopper man nærmest rundt. Hvor er det sommer. Er vi dele eller no deal? Ja, jeg finder. Godt. Og Er I klar? I kan godt løsne bæltet, det skal gå stærkt. Kom nu. Jeg ved bare, jeg når aldrig det her til, altså. Ja, vi er klar. Så tager den tid, så. Vi tager den, mand. Jeg ved ikke, hvordan jeg stopper det lort, så er det filmet hele tiden. Filmer nu, Jeg har filmet hele tiden, siden du gav mig det. 1, 2, 3, nu. Men bliver dårligt det her, mand. Fem, seks. Ja. Op i hornet. Nå. Du skal drikke bukserne ned, så. 2, 3, 4, 5, 6, Shit. Det svimer snart. 7, 8, og 9, og den sidste, og 10, Thomas, af den store liter. Nej, men du skal vide, du skal ud af ham, garagen. Er du ikke færdig nu? Jeg Garagen? skal have bukserne af. Nå, det. Ja. Nej, det er for svært det her. Hvad skal jeg filme? Lars er puger eller Thomas er ordentligt bare røv. Nej, det havde man færdigt det her. Nej, det er ikke så for en kameramand det her. Du var meget forkert. Ja. Ej, det var meget også der, mand. Store dyr. Ej, ud af den der også. Ej, hvor er jeg færdig.